Jeg går ned og tager fishbot. Jeg prøver at komme bagfra. Pusha, hvis du ikke bot bagefter, fordi så kan vi alle sammen begynde at løbe ned mod bot nu. Ja. Jeg hopper heroppe. Åh, Nick. De tror, vi går på drage lige om lidt. De har vort på drage nu i hvert fald. Kan du stoppe hende, Laps? Ja. Pas på, I lidt langt fremme, I to der. I har ikke backup. Nej, vi ved det. Vi er meget stærk. Lad os push bot. Hagerum går top. Som så vanligt. Jeg tror jeg faktisk så, jeg satte den ward der. Han ved ikke rigtig, hvad ellers, hvad han skal lave. Man jeg sidder i shop eller et eller andet. Der er en, der er heromme. Sådan ikke smutter igen. Der er en fisk. Ashwell her. Det er 4 mod 4. Det er 3 mod 4. Ah. Fin han. Halløj. Fælder min combo. Hacker, du går nedad mod jer. Nej, nu kan jeg. Jimmy, har du sweeper? Ja, jeg har. Midt pushes, så de er nødt til at sætte nogen tilbage. Ja. Den er helt deroppe. Ja, på svider. Syra er tilbage. Jeg kan være med. Nå, jeg står ned. Fuck. Jeg synes, vi går efter næste tårn også. Yep. Ja. Holder bare med Hagrim. Drag, kom op. Dragen er lige kommet op til, når vi skal tilbage. Fuck, vi spiller godt lige nu, mand. Jeg laver Hagrim. Han er også væk. Der, fisk. Ham. Elise! Hagrim. Jeg har ikke sovet til Hagrim. Hagrim. Fisk. Godt. Var du locked, Sander? Hvad tænker du på? I mit ult. Nej. Jeg var slet ikke i nærheden af jer. Jeg sad og legede med de tre andre og fik et kill der. Finish. Nej, hvad var det så? Nej, så er du Mads. Det var mig, der blev locked. Kunne du ikke bevæge dig, eller hvad? Nej, jeg kunne ikke... du lock? Nej, det kunne jeg ikke rigtigt. Jeg tror, jeg ramte dig, så du landede ude i siden af mit øjle, så det kunne ja, jeg. Så kunne jeg ikke bevæge mig, nej. Og så døde jeg... Hækker ved, men det går nok. Finish! Fuck, hvad vi ville! No, hun stunnede mig. Fuck! Jeg siger sådan, at jeg opdækker stadigvæk. Ej, hvad fanden, var I langsomme? Sådan, guys! Hvor er I langsomme? Godt spillet, gutter! Hvor vi spiller godt! Og husk lige på en ting, det var primarily diamond og platiniums. Og de lavede det, vi ellers er virkelig dårligt til, splitpushing. Fuck, hvor splitpushet de. Og det er sådan, man counter det, Sander. Ved at vide præcis, hvad de vil, før de gør det. De er et helt nyt team, de har slet ikke spillet sammen før. Eller hvordan? Jamen, sådan er det tit med sådan diamond facts. Ja. Fuck det. Oh god, guys! Det må være pinligt at få tæsk af sådan en fuld guldhold, bortset lige for en. Ikke hvis de får tæsk på den måde, som de lige fik der med, at vi laneswapper og kører det, som vi vil have det. Hvis I kigger på guldfordelingen, så er vi meget foran. Især Sander, han er 8.000 foran deres. Det er jeg, 5.000 foran. Og jeg tabte den der, min lane. Og generelt på hele linjen, der er vi meget, meget foran. Alright. Jeg henter mig lige noget drikke, så siger til Mille, at vi er klar nu. Ja, vi har en 4 game winning streak. Tog vi flere, eller hvad? Hvad siger du, Mikkel? Tog vi flere? Jeg kan ikke. I kan hoppe på en anden. Klokke Kasper heller ikke. Nå. Der er det så nemt. Nej, jo ikke den. Nej, jo. Nej, jo. Nej. Okay. Hvis der er mask jungle, hvis der er, men... Jamen, ikke tager det godt i hvert fald, men jeg kan godt. Jeg ved ikke, skal vi så ikke bare spille noget for sjov, normals? Jeg er lidt træt i hovedet. Så gider jeg ikke, så jeg bare skal gerne prøve at se, om man kan komme i seng. Men ja. I må gerne spille normals uden mig. Ja, okay, fair nok. Ja, vi kan også sige, at vi har haft to gode games, så kan vi lade ligge med det. Ja, kan vi ikke lige se... det var fandme nogle gode games, synes jeg. Det var nogle rigtige, og vi har det hele på stream. Ja. Det sidste her er i åndssvagt.